Ja, velkommen til, selvom det er mig, der kommer sidst, så kan jeg i hvert fald godt byde jer velkommen til den her præsentation. Jeg vil gå igennem min præsentation. Jeg tror ikke, den tager mere end 20-25 minutter, og I skal sådan set være velkommen til at skyde spørgsmål undervejs. Ellers tager vi dem bare bagefter. Bavarian Nordic har udviklet sig igennem de senere par år fra at være primært en virksomhed, der var kendt for sin kobberkontrakt med den amerikanske regering, til nu også at have en cancerportfølje af vacciner, og selvfølgelig med vores prostatacancer, Prostvac, i front. På den måde er vi nu etableret med vores to forretningsområder, hvor vi har to produkter, der er på vej ind i fase 3, Prostvac i prostatacancer, og immunmun, som er vores koppevaccine. Vi gør meget ud af at forklare investorer, at vi er en fuldt integreret virksomhed med en produktion, som følger af, at vi har vores koppevaccine. Og det gør, at selvfølgelig er vi stadigvæk en biotech-virksomhed, men vi har også den hele værdikæden, som selvfølgelig er en drøm for mange virksomheder. Det er også en byrde for omkostningerne, men det er jo vilkårene. Og det vil man også kunne se på, når man kigger på, hvor meget vi brænder af. Og det er jo også en af de ting, når vi er ude hos investorer, vi tit bliver spurgt om den traditionelle, hvor mange penge har I, hvor lang tid kan I køre. Og der må vi jo ind og forklare, at vi er en produktionsvirksomhed, som binder en masse kapital op i både færdigvarer og halvfabrikater undervejs, som gør, at man kan ikke helt kigge på os med vores burn rate, og så i givet fald, hvor mange måneder der er og tære af. For dem af jer, der har fulgt vores virksomhed i lang tid, ved også, at vi har en MVA-BN-teknologi, som vi så smukt kalder det, meget mundret, og det er vores vaccineplatform, som er koppevaccinen. Og det er også den, der gør det muligt at inkorporere, for at bruge et lidt ikke fagligt udtryk, andre antigener, og dermed gøre denne her til en vaccine, både inden for infektionssygdomme, men sådan set også inden for cancer. Vi er i dag godt og vel 400 medarbejdere fordelt i Tyskland, USA og Danmark, hvoraf cirka halvdelen er i Danmark. Vores pipeline er drevet, og det er det, at min præsentation handler kun om immunmun og Prostvac. Det er ikke, fordi vi ikke vil fortælle om de andre, men det er de store værdidrivers i vores virksomhed, og derfor er det også dem, der har den store interesse hos investorerne. Måtte I have interesse i, at vi snakker lidt om nogle af de andre, så gør jeg gerne det, men det er selvfølgelig mest kød på de to projekter, der er længst fremme. Inden for cancer, der er det Prostvac, og det, der er interessant ved hele vores cancer, det er jo selvfølgelig, at Prostvac ligger klart og på vej ind i fase 3, meget tæt på. Og vores teknologi, både den teknologi, som Prostvac er baseret på, som er poxvirus, fowlpox og vaccinia, og så vores MVA, den gør, at vi med tid også vil kunne brede os ind i andre cancerformer. Men det er klart, at vi skal, sammen med forresten i øvrigt resten af industrien, vise, at terapeutiske vacciner i cancer virker. Det er sådan, at hvis man kigger på biotech-virksomheder over en bred kam igennem de sidste 10 år, så er der et hav af selskaber, der har kommet galt afsted med cancervacciner. Og cancervacciner snakker vi her om terapeutiske, altså vacciner, der virker efter man har fået cancer. Og på den måde er der jo også stillet mange kritiske spørgsmål til os, da vi begyndte at satse mange flere penge inden for området. Men Prostvac og de data, der er i Prostvac, jeg kommer tilbage til det, retfærdiggør, at her er der noget at komme efter. Og ikke mindst også, hvad vi så for snart et år siden, at i april måned 2010, at Dendrion kom igennem med deres første vaccine, eller markedets første cancervaccine, og det har også givet et stort boost til interessen omkring Prostvac. Vores målsætning inden for cancerområdet, det er at få Prostvac i fase 3, og så få den på markedet med en partner. Det næste, det er at udvide pipelinen med flere projekter. Vi har et brystcancer, vi har også et andet prostatacancer-produkt, og vi kunne sagtens gå ind i koloncancer,
lungekancer eller hvad det måtte være, men ressourcer og prioriteringer gør, at nu er vi altså lige fokuseret på at få prostvæk ind i fase 3. Men når både tid og ressourcer gør det, så er meningen, at vi vil sprede os ind i andre cancerformer. Og det er det, der også ligger i at udvikle nye cancerkandidater. Og det er noget, som vi i øvrigt selv vil kunne gøre, og så er det også noget, vi kan gøre i samarbejde med National Cancer Institute, hvor vi har indgået et samarbejde, godt nok kun for øjeblikket, inden for prostatacancer, og der vil vi kunne sammen med dem udvikle kandidater, faktisk for os meget billigt, fordi de vil gennemføre det kliniske forsøg, vi skal bare levere produktet. Prostatacancer er, hvad for mænd, hvad brystcancer er for kvinder. Det er den største cancerform, og en ud af seks mænd får prostatacancer, og en ud af seks af de, der får prostatacancer, dør af det. Der har været et gammelt mundhæld, der siger, at jamen, prostatacancer er ikke alvorligt, du dør med det, og ikke af det. Og det er ligesom hele type 2, nu var der en diskussion om type 2-diabetes, den undervurdering af så alvorlige sygdomme er helt grotesk, og med den dødelighed, som ligger til grund for prostatacancer, så er det også åbenlyst, at der er behov for bedre behandlinger. Samtidig er de behandlinger, der tilbydes i dag, de er fyldt af en række bivirkninger. Jeg kommer lidt tilbage til det. Og når den så bliver ved, canceren og ikke bliver underlagt de behandlinger, der er, så er den absolut dødelig og meget smertefuld, og der er ikke ordentlige behandlinger. Og jeg kommer lidt tilbage til det lidt senere. Her er der lidt om nogle tal omkring... Der er over 250 dødsfald om året i den vestlige verden, og her i Danmark er der 3 om dagen, der dør af prostatacancer. Provence, som kommer fra Dendrion, er blevet godkendt i faktisk 1. maj sidste år, og er markedsført i USA, og er den første terapeutiske vaccine, der er kommet på markedet, og dermed også den første inden for prostatacancer. Forløbet af prostatacancer er sådan, at man, efter man har fået det konstateret, eller i det her er sådan en gennemsnitsbetragtning, jamen så er der en lokal behandling, som består i at få fjernet prostata, og hvis canceren så kommer tilbage, det gør den jo ikke i alle situationer, men hvis den kommer tilbage, så bliver man tilbudt hormonbehandling, eller... eller strålterapi. Hormonbehandlingen har kun en midlertidig virkning, og den er også meget behæftet med store bivirkninger. Det er kemisk kastration, så jeg tror ikke, der behøver... Jeg kan se, der er mange mænd til stede, så jeg tror, I alle sammen kan forestille jer, hvad det vil sige. Og det er behæftet med mange bivirkninger, impotens og lignende. Så det er indlysende, at det er ikke nogen ideel, men det er dog den eneste behandling, der er, som har en effekt, men den er kun midlertidig. Hvis canceren stadigvæk ikke er under kontrol, så fremgår det så her, at den kommer igen, og på det tidspunkt her, hvor den har udviklet sig med mange metastaser og smerter, så er der kun kemoterapi tilbage i dag. Nu er der også Provence. Men tidligere var der kun kemoterapi, som kun giver en ganske kort forlænget levetid, og så giver den det, som retfærdiggør den, den giver noget smertelindring. Og det er også derfor, at kemoterapien først kommer ind, efter smerterne er indtrådt. Og når I vil se senere, hvor det er, vi går i kliniske afprøvninger med prostvæk, så er det i den her fase, altså inden patienterne har fået smerter, men efter de har fået metastaser. Det er der, vi går i fase 3. Jeg kommer lidt mere tilbage til det. Men vi har, og vi har også været ude og orientere om det, vi har en række, der er i alt 13 studier med prostvæk, og hvor er de 11 af dem er publiceret. Og de ligger alle sammen og roder rundt i forskellige stadier i sygdomsforløbet. Og når man går godt og grundigt ind i de her data, så er der en række. Det er mange af dem er mindre ukontrollerede studier, og så derfor er det... ikke nogen endeligt konklusive studier,
men hypotesegenererende studier, der bekræfter den vurdering, at postværk, ud over at have en effekt ude i denne her del af sygdomsforløbet, også vil have et gavnligt effekt tidligere i forløbet. Prostvac er en rekombinant vaccine. Det er PSA, som er prostataspecific antigen, som er klonet ind i en Fowlpox og i en vaccinia, der taler om et såkaldt prime boost, men primer med en vaccinia, hvor der er PSA i, og så booster man med seks efterfølgende injektioner med en måneds mellemrum. Og det er en vaccine, som er leveres i hætteglas og er på hospitalet. Det er en off-the-shelf. Det er altså en behandling, som kan gives umiddelbart efter patienten er blevet diagnosticeret. Og i runde tal, jeg har en graf på det bagefter, så har studiet har vi vist i fase 3, at vi med prostvac kan give en forlænget overlevelse på 8,5 måneder i patienter, som ellers kun havde en forventet overlevelse i 18 måneder. Så der er altså tale om en markant længere levetid som følge af prostvac-behandlingen i det her fase 2. Og bare til sammenligning, så er den kemoterapi, der er godkendt, altså Taxotere fra Sanofi, den giver kun 2,9 måneder. Så der er altså tale om en markant og signifikant større overlevelse, og i øvrigt en meget mild bivirkningsprofil. Hvis man sammenligner med Provence fra Dendrion, så ligger de nede omkring 4-4,5 i deres studier. Så her er der altså også tale om, at vi i hvert fald i fase 2 har vist, at produktet har potentiale til væsentligt mere. Det er ikke dermed sagt, at vi også gentager det, men det er dog et positivt tegn. Fase 2 er 125 patienter, kørt i USA, 43 forskellige steder. Der er en behandlerarm med 2/3 af patienterne med 83 patienter, og der er 41 patienter i placeboarmen. Studiet er publiceret i Journal of Clinical Oncology, og for dem af jer, der godt vil tjekke af, hvor meget vi fortæller røverhistorier, og hvor meget der er falsk og sandt, og hvad I ellers vil, så anbefaler jeg, at I læser den artikel. Det er en artikel, som faktisk også går ind og påpeger, hvor er studiet kritisk, hvor har produktet potentielt svagheder, og det har jeg ikke spor imod at sige, for det bliver faktisk debatteret på en meget saglig og sober vis, og vi er også helt enige i konklusionen, at produktet har klart potentiale og bør gå i fase 3 for at påvise de gode resultater. Men ingen kliniske studier kan jo blive gennemført eller bliver gennemført, uden at der også videnskabeligt er steder, hvor man kunne sige, hvad er det? Er der noget i det? Og det bliver glimrende debatteret i den her artikel, så det kan jeg kun anbefale. Studiet gennemført, eller kurven her, lad mig prøve at forklare den. Det her er 100% overlevelse, og selvfølgelig ved start af studiet, der er alle levende, og vi skal jo alle sammen dø, så på et tidspunkt ender kurven jo hernede. Den røde kurve er prostvac-armen, og den blå er placebo. Og separationen af kurven er et udtryk for effekt af produktet. Hver lille hak er en begivenhed, og en begivenhed er et dødsfald. Og der er nogle interessante ting i det her. Når der så bliver regnet statistik på det, så er det, der kommer en forskel i overlevelsen på 8,5 måned i behandlerarmen. Og hernede er der lidt statistik på tallene, som klart viser, at forskellen er signifikant. Og vi har haft, det interessante er i det her, at vi har, da vi så de her tal første gang, det så vi på et tidspunkt, for dem af jer, der har fulgt os, der, vi købte prostvac fra National Cancer Institute i august måned 2008. Og på det tidspunkt sagde vi, der var et fase 2, som vi nu var ved at kigge på. Og der var vi i gang med at hive, eller gik vi i gang med det samme med at hive data hjem fra de 43 sites. Og vi kendte, og National Cancer Institute, der havde arbejdet med prostvac i over 10 år, kendte ikke resultaterne. Vi og dem var selvfølgelig klart interesseret i, at resultaterne var gode, men vi kendte ikke resultaterne. Jeg deltog i det møde
med National Cancer Institute, hvor de her data blev fremlagt. Og jeg vil ønske, at vi havde optaget det møde, for her sad vi sammen med nogle af de fremmeste og dygtigste statistikere og klinikere inden for prostatacancer. Nogle af dem var på de advisory boards, der har været omkring, FDA har haft omkring Provance, så vi havde altså med at gøre de dygtigste inden for området. Og da de så de her data, der var ikke stående klapsalver, men det var tæt på. Og det er klart, at den bedste måde, jeg kan fortælle om det, det er, hvordan specialisterne reagerer på de her tal. Og der er nogle, udover den forlængede overlevelse, så er der en række statistiske krydsanalyser og alt muligt andet, der er lavet omkring de her, som viser, at vi har med noget af et studie af den størrelse, der er meget robust. Det er selvfølgelig ikke konklusivt det her, så det kunne bruges som et fase 3, og det er der to årsager til. Den ene er, at der skal mere til nu om dagen end 125 patienter, og den anden er, at studiet faktisk failede på sin primære endpoint. Det primære endpoint, det var det, der hedder progression-free survival. Det er en række parametre, der ofte bruges i cancerprodukter. Det er tumorstørrelse, det er markører som PSA for eksempel. Der er sådan en række markører, der bliver målt, og så bliver der lavet en vurdering af progression-free survival. Og her failede studiet. Men det sekundære endpoint var overall survival. Og hvis man kigger herop, så vil man også kunne se, at de to kurver ligger op og ned af hinanden i faktisk lidt mere end 12 måneder. Og først derefter sker der en separation. Og at der progression-free survival, for at den skulle have en effekt, så skal den ske heroppe, og det tydelige kurverne ikke adskilles. Og jeg nævner det, fordi det er en af de udfordringer, immunterapi har. Fordi progression-free survival er et fast etableret endpoint, som alle onkologer bruger i dag. Og det er en af de udfordringer, som både Provance, de har en lignende kurve, eller Dendrion stod over for, og det er også det, vi står over for, når vi er på forskellige videnskabelige kongresser, cancerkongresser, og for den sags skyld også, når vi har partnerdiskussioner. Specielt med de her selskaber, der er dygtige inden for onkologi og kemoterapi. Der er altså en forsinket effekt. Og det er jo den sådan husmandsforklaring. Den er jo selvfølgelig, at produktet skal ind og booste immunsystemet, og det tager sin tid, før immunsystemet reagerer og reagerer mod canceren. Der er også den anden situation, at der er mange af patienterne her, der er så alvorligt syge. Vi taler om patienter, der er, hvor alle andre behandlinger er udelukket. Der er metastaser, der er ingen vej tilbage. Så der er jo patienter, der, jeg må bruge det udtryk, allerede er ud over kanten, når de går i gang med behandlingen. Det, der så er sket over det sidste år med Prostvac, det er, at vi har arbejdet meget målrettet på at få underbygget datagrundlaget og den regulatoriske vej til fase 3. En af tingene var, at vi blandt andet fik den publikation i Journal of Clinical Oncology. Og det er selvfølgelig ikke os, der får den i. Den er skrevet af professor Cantor fra Harvard. Men vi har jo selvfølgelig en stor arbejde i at levere de data, der skal til, og i øvrigt støtte op omkring den forberedelse, der ligger i sådan en publikation. Derudover så havde vi for nøjagtigt et år siden møde med FDA, ender fase 2-møde, og vi havde også møde med EMA, som de nu hedder, og ikke mere, altså de europæiske myndigheder, hvor vi diskuterede fase 3. Og i fase 3, der, når vi var ude hos investorer, er vi blevet udfordret meget inden det her, omkring, vil FDA acceptere overall survival, for eksempel? Vil FDA forlange, at vi skal sammenlignes mod Dendrion's Provance? Eller vil FDA forlange, at vi skal have en kemoterapiarm i studiet? Eller altså en række forskellige spørgsmål, som vi også fik adresseret med både de amerikanske og europæiske myndigheder, og vi blev enige om en køreplan, og den var vi ude og annoncere. Jeg kommer tilbage til, hvad den endte i. Vi fik som opfølgning på møderne med FDA, som jeg må sige var utrolig positiv. For det første, fordi vi kom igennem med det, vi gerne ville, og for det andet også, fordi vi
har jo et samarbejde med National Cancer Institute, og når vi møder op hos FDA, så sidder de på vores side af bordet. Når andre selskaber møder op, så sidder de på FDA's side. Så er det jo ikke så simpelt. Men FDA's normale faglige rådgiver er hos National Cancer Institute, så det havde en utrolig stor effekt, at vi havde dem på vores side, for det er jo et udtryk for den soliditet og den styrke, der ligger i de data og de diskussioner, vi møder op med. Som en opfølgning på møderne med FDA, eller mødet med FDA, så havde vi indsendt vi en ansøgning om fast track, hvilket vi fik. Og efterfølgende så fandt vi også ud af, at det var noget, vi besluttede umiddelbart efter mødet, at vi ville gå efter en special protocol assessment. Og vi bliver jo tit spurgt i danske ører, hvad er det? Jeg må ikke sige det, for det er ikke en forhåndsgodkendelse. Men det er en plan, der groft set siger, at hvis studiet følger denne her, de her inklusionskriterier, design og statistiske power, så er produktet godkendelsesbart. Og det er jo selvfølgelig væsentligt, når man er en virksomhed som os, der har brug for at give sikkerhed til investorerne, at vi sætter et studie i gang, som vi ved FDA støtter op om. Og jeg kan lige så godt sige det, at havde vi ikke en SPA, så havde vi ikke tur at gå med det studie, vi har fået. Og det skal jeg komme tilbage til, hvorfor. Studiet ser sådan her ud. Det er et globalt studie, hvor vi skal rekruttere 1200 patienter. Vi går efter det, der hedder asymptomatic metastatic castration resistant prostate cancer. Det er altså patienter, umiddelbart før de får smerter, umiddelbart før de er normalt skulle ind i kemoterapi. Studiet får tre arme, to med aktiv prostvac og en med placebo. De to arme her til forskel, en har GM-CSF og en anden har placebo på GM-CSF. Og de primære endpoint, det er overall survival, og vi har fået en threshold, et mål, med, mål at vi skal have en hazard ratio, der er 0,82 eller mindre. Og for at tage, at Dendrion havde 0,78, så bare for at tage det i grove tal, så er der altså tale om her et meget blødt kriterium, hvis jeg kan bruge et lidt populært udtryk. Og det her, det havde vi i hvert fald ikke tur at gøre. Og det er jo ret væsentligt i, at den bare, man skal hen over, at den ikke er for høj. Det betyder ikke, at vi ikke tror på, at vi kommer ud i... Der er jo en sammenhæng mellem hazard ratio og antal måneder. Men da jeg ikke er statistiker, så skal jeg ikke redegøre for den nøjagtige sammenhæng. Men populært set betyder det, at vi faktisk kan komme ud med mindre end 4 måneders overlevelse, forlænget overlevelse, og stadigvæk få prostvac godkendt. Så vores sikkerhedsmargen op til de 8,5, vi tidligere har vist, er jo ret stor. Og det er en af styrkerne i at have lavet en special protocol assessment, at det har vi nu fået FDA's opbakning til. Ja. Er det også et 5-års survival-studie? Nej, eller ja, det er eventdrevet. Så det afhænger jo, hvornår er 534 patienter døde i studiet. Så i princippet så må tiden jo vise, hvad det er. Men vores antagelse med den viden, man nu har om den forventede viden, der er om de patienter, der kan indgå, så er det et studie, der burde kunne give konklusive resultater efter det har kørt i 2 år. Efter fuld inklusion. Hvor mange patienter er det? 1200. Ja, altså jeg vil ikke gå så meget ned i mange af de her tal. Det handler om, det er med de store tal, jeg viste, hvor mange mennesker, der dør af prostatacancer, så er der med det her produkt, hvis vi er i stand til at vise den samme effekt, som vi viste i fase 2, og i øvrigt forventet sikkerhedsprofil med meget, meget små og milde bivirkninger, så er der et enormt potentiale. Ikke alene i den afsluttende del af sygdomsforløbet, men en af de ting, som jo vil være logisk, det er i hvert fald det, som vi får at vide, når vi er sammen med klinikerne og diskuterer det. Kan vi vise de resultater?
Og hvis det her er et produkt, der står i fryseren på hospitalet, så er det også sandsynligt, at det vil finde sin vej tidligere i sygdomsforløbet. Og vi vil i hvert fald udvide indikationsområdet dertil. Så det er et produkt, som, hvor potentialet er meget stort, og det er også det, vi ser med den interesse, der er omkring PostVac, både fra investorsiden, men sandelig også fra farmaceutiske virksomheder. Jeg må ikke gå for meget ned i det. Det var, hvad jeg havde om PostVac. Vi kan komme tilbage til spørgsmål bagefter. I er også velkommen stadigvæk til at skyde med spørgsmål. Ja. Så vil jeg gerne spørge, du siger, du nævner, at de patienter, der var indgået i studiet, skulle have haft kemoterapi, hvis ikke de var indgået i studiet. Hvordan kan I så stillet jer en placeboarm? Jamen, så fik jeg ikke formuleret mig skarpt nok. Jeg skal prøve at køre tilbage, den kurve viser det faktisk ganske udmærket. Denne her. Studiet er i den her fase, det er før kemoterapi. Vi er altså inde med metastaser, men før smerter, minimal symptomatic. Så det er på et tidspunkt før kemoterapi. Og det er derfor, vi kan gå efter en... Hvor man ikke vil tilbyde den her, heller ikke. Altså hormonbehandling, den er seponeret. Og det er... før man vil blive tilbudt kemoterapi. Og det var bare ikke en periode, hvor man kemoterapi. Nej, altså der, eller nej og ja. Studiet bliver defineret på den måde, at, og sådan er det jo altid, at enhver patient kan vælge at droppe ud og få kemoterapi. Men hvis kemoterapien bliver givet i den 6 måneders tid, hvor der kører en behandling, så dropper man ud af studiet. Men bagefter, så er der frit valg på alle hylder. Og man kan tage Provance, og man kan tage kemoterapi og alt muligt andet. Det, der eneste, vi gør, det er, at vi følger patienterne, og til sidst måler antallet af dødsfald. Et af de ting i vores fase 2, der havde man ikke fulgt patienterne bagefter. Og derfor ved man ikke, hvilken anden type behandling de fik. Men nu er det sådan, at på det tidspunkt, da studiet kørte, der var kemoterapi først lige kommet ind, og kemoterapi giver sådan en lille... benefit, så det er ikke den, der forklarer de 8,5 måned. Men det er klart, at på nuværende tidspunkt, hvor når vi kommer ud her, så ligger der både kemoterapi, der er Provance, og så kommer Johnson & Johnson formodentlig med abiraterone, så det bliver vigtigt at kunne måle og følge patienterne derefter. Og så skal der selvfølgelig korrigeres for det, men det er en større klinisk statistisk vurdering, som jeg ikke skal kaste mig ud i. Ja. Det vil umiddelbart synes logisk at behandle meget tidligere. Og grunden til, at man ikke gør det, er fordi det er svært at få en parameter, man kan... Altså min overlevelse vil tage. Ja, det er derfor. Ja. Og det er også fordi, at studierne har jo vist tidligere, at vi kan ikke bruge progression-free survival. Det er ikke en omvej til en godkendelse af PostVac. Så du er ud, det er forklaringen. Vi har været ude at sige, at vi tror, det tager 12 måneder. Det skal ikke skjules, at det er ambitiøst. Men vi så Cooper eller Johnson & Johnson, og ikke hvordan man formulerer, rekruttere til abiraterone, som var nogenlunde samme patientgruppe, og de brugte 12 måneder. Hvis du kigger på, hvordan vi rekrutterer, eller vi, da man kørte på PostVac, det første studie, der var rekrutteringsspeed, sådan så det ville være nærmere to år. Men vi har kigget på det, og vi har gode argumenter for, hvorfor tror det, at det er et år. Men det er meget godt at have en målsætning, og så arbejde efter den. Rekrutteringsspeed er jo noget, der kan påvirke. Det påvirker det ved antallet af centre, det påvirker det ved at støtte op i afdelingerne med at skakke patienter og screene patienter. Jeg troede, jeg skulle bruge 25 minutter, nu har jeg ikke engang snakket om vores kopperforretning, men jeg skal prøve at gøre det hurtigt. Det er jo det, som Bavarian Nordic er kendt for og har været kendt for, og det er det, der er årsagen til, at vi overhovedet kan tillade os at have nogle cancerprojekter, det er, at vi har været ude med vores koppervaccine og fået kontrakter med den amerikanske regering. Kontrakterne er den store kontrakt, som er vores såkaldte RFP3, er på... 505 millioner dollar, som er basiskontrakten, og så er der en option på 1,1 milliard dollar. Målsætningen på kort sigt er, at vi skal få
fortsætte leverancerne af Emmermoon. Vi er gået i gang i 2010. Opnåede vi FDA's endelige godkendelse af vores facilitet, og vi fik også myndighedernes accept til, at vi kunne starte leverancerne. Og vi har leveret 2 millioner doser i 2010, og derfor er vores opgave at sørge for, at vi kan fastholde de her leverancer og gøre det succesfuldt, og ikke mindst også producere. Hvorefter vores mål er at få flere og nye kontrakter med USA. Og så når vi har fået gang i det, så er det, at vi også mener, at vi skal til at udvikle den pipeline, der er. Fordi med MBA, så er der en rig mulighed for at sprede sig ind i andre områder. Og der er vi i gang med at kigge på, hvor er det i virkeligheden, vi skal satse og gøre det bedre, end vi har gjort. Okay, kan I høre mig? Det, der er årsagen til, at vi overhovedet er i gang med at udvikle en koppevaccine, det er tofold. Den ene er, at der er, eller den hovedårsagen er, at der er en begrundet terrorfrygt for, at man vil anvende koppevaccine eller koppevirus til biologiske terrormål. Og den gamle vaccine kunne man jo så sige, hvorfor ikke bare bruge den? Den er jo Serum Instituttet jo så glad for. Men det skyldes sådan set, at den er fyldt af en række bivirkninger, som ville gøre, at skulle man vaccinere den danske befolkning i løbet af de næste 14 dage, så kunne man med sikkerhed regne med, at 400-500 danskere de måtte lide døden, og 3-4.000 ville få livstruende bivirkninger. Så det er altså en vaccine, som på trods af Serum Instituttets begejstring for deres eget produkt, så ville den påføre den almindelige befolkning en meget stor risiko, hvis man skulle ud og vaccinere. Det har amerikanerne indset faktisk før den 11. september, og har derfor støttet op og investeret i Bavarian Nordic, for at vi kunne udvikle en ny og bedre vaccine, og det har vi jo næsten gjort, kan man sige. Immermoon har den fordel, at den ikke replikerer, som det hedder. De gamle vacciner gav et sår, og det er et udtryk for, at den formerer sig i kroppen, og så kommer immunsystemet og slår den ned, og så bliver der en sårdannelse. Vores formerer sig ikke i kroppen, men er i stand til at provokere immunsystemet til at reagere mod kopper. Og det er det, der gør, at den har en stærkere bivirkningsprofil. Og det er det, amerikanerne har kigget igennem og vurderet, FDA har gennemgået. Og det er også det, der ligger til grund for hele vores etablering af produktionen. Og det primært safety, amerikanerne har været fokuseret på i forbindelse med deres godkendelse af Immermoon på nuværende tidspunkt. Vi har efficacy data i dyr af gode grunde. Er det jo ikke til at lave i mennesker andet, end du kan lave nogle immunogenitetsstudier. Men i dyr viser Immermoon til at have for det første en meget hurtigere onset, altså hurtigere virkning, og også at altså den virker 3-4 dage, hvorimod de gamle vacciner skal have 10-14 dage. Og i tilfælde af et terrorangreb er det jo ret afgørende, at man kan få en hurtig effekt. Vi har endda publiceret studier, hvor man kan få immunitet efter, at man har fået infektionen og stadigvæk har en beskyttende effekt. Det her er en kontraktoversigt. Jeg skal ikke gå igennem den, for det er træt af de fleste at høre på. Men det, der er væsentligt at fokusere, det er, at vi har... Det her er hovedkontrakten, og det er den, vi leverer på for øjeblikket. Og herude ligger der altså en mulighed for, at der er mere hos amerikanerne, end det, vi har fået. Og vi bliver tit spurgt, hvad er det, der skal til for amerikanerne udnytter den option, og tror vi, de gør det. Og det kan jeg allerede foregribe det spørgsmål ved at sige, ja, vi tror, de gør det. Og det tror vi, fordi nu har de investeret $700 millioner i Bavarian Nordic. Vi er blevet godkendt af FDA. Vi har fået vores produktion op at køre. Vi er begyndt at levere. Det, vi leverer, det har kun 3 års holdbarhed. Og det vil sige, at når vi leverer de 20 millioner, som vi leverer over en 3-årig periode, når den sidste dose ankommer, så udløber den første. Så der er ikke en dag, hvor de har 20 millioner doser på lager samtidig. Så fornøjelsen bliver kort, hvis det var det, de ville bruge deres $700 millioner på.
Og det her er jo tale om et udviklingsprogram, som har kørt i 10 år. Så der er intet, der tyder på, at amerikanerne skulle miste lysten og begejstringen for Imamoon, tværtimod. Men det er jo ikke det, man har sagt, at de har udnyttet optionen. Det er en redegørelse for, hvad jeg tror, der vil ske. Og at da optionen så i øvrigt også kan udnyttes på mange forskellige måder. Det er ikke nødvendigvis et brev, ja tak til 60 millioner doser. Det kan være, at de vil have nogle af dem, og det kan være, at de vil have det, der hedder en warm base, at vi kører på en tomgang og leverer hele tiden. Måske bare at genplacere de doser, der udløber, eller andre ting. Der er mange muligheder i optionen. Og vi er helt sikre på, og det er måske et voldsomt udtryk at bruge, vi føler os overbevist, må jeg hellere sige, om, at de vil udnytte optionen og kommer til det inden udgangen af 2012, eller faktisk inden midten af 2012, hvor de skal. Ja. Tror du ikke nærmere, amerikanerne de vil vente til den frysetørrede version, den er færdig, fordi den er jo netop langtidsholdbar? Nej, svaret er, og hvis de venter, så er der ikke noget at vente på, fordi den frysetørrede er først klar 4-5 år fra nu, og hvis de stopper, vi stopper jo med at levere de 20 millioner i år 2013, og vi skal have en ordre i 2012 for at vi fastholder. Vi har jo ikke tænkt os, med mindre I gerne vil bidrage til festen og finansiere 200 mand oppe i Kvistgård til at spille rommi og poker og sidde og vente på, at amerikanerne tager sig sammen. Vi er nødt til en ordre, som holder fast i produktionen, så retningen er givet. Ellers er der ikke et link mellem den version, vi har nu, og den frysetørrede. Så det frysetørrede er et knaldgodt argument for, at der kommer noget mere. Ja, det var ikke et fix. Det her er, at vi har leveret de 2 millioner doser, og resten leverer vi i perioden 11-13. Fase 3 er lidt af en pinefuld sag, vil jeg sige, fordi vi havde vores interfase 2-møde for nøjagtigt 2 år siden. Og vi har levet op til alle de commitments, vi havde med FDA. FDA har nu sagt, at ja, de kunne godt tænke sig at indkalde til et advisory board møde, inden vi gik i gang. Så nu sidder vi og venter på det. Og et eller andet sted er det jo irriterende. Man skal dog bare gøre opmærksom på, at det påvirker ikke leverancerne, det påvirker ikke det cashflow, der skal komme. Så på den måde har det ikke nogen direkte effekt, men det er klart, vi har et ønske om at få Imamoon endelig godkendt. Med det springer vi direkte over i finanserne. Jeg kan kun fortælle, hvad var vores forventninger for 2010. Og de er, som de står heroppe. Jeg kan godt gå dybere ned i det, men vi står jo og er midt i at gøre vores tal op, så der er gode grunde, kan jeg ikke gå dybere ned i, hvordan vi er havnet. Og det kan I jo selvfølgelig godt forstå. Ja, jeg tror, det her er sniksnak. Lad os ikke kaste os for meget over det. For dem af jer, der havde mod og mandshjerte og gik med, da vi havde en emission her i februar sidste år, I har lavet en god forretning. For dem af jer, der købte aktien for 3-4 år siden, I har lavet en knap så god forretning, men kurven kører op og ned. For øjeblikket er vi jo i en god fase. Forretningen går rigtig godt, og det gør den på begge områder. Så ja, det er sådan set, hvad jeg har. Så velkommen med spørgsmål. Jeg har en 3-4 stykker, hvis tiden tillader det. En ting, du ikke har snakket om, eller du rørte dig lige på en af de første slides, det er stærke IP på jeres MVA-vektor. Nu er det cirka et år siden, at I indgik forlig med Oxford Biomedica. Kan du sådan sige lidt om situationen med dem? Om der ligger en lille guldklump på sigt der, eller det er noget, der i det samlede billede er sådan mere eller mindre ligegyldigt? Skal jeg svare med det samme? Ja, det må du gerne. Ja, jeg tør ikke sige dig, om det kræver jo, at Oxford Biomedica lykkes med at få deres produkt på markedet. Og det er jeg ikke den rette til at forklare, eller redegøre for.
Jeg vil sige, jeg vil ikke putte den ind som en guldklump. Jeg vil putte den ind som, skulle den komme med, nogle gode indtægter, så er det godt. Men det, der var vigtigst for den, det gav os jo nogle royalty-procenter og forskellige. Men det gav os jo også den aftale, nogle andre rettigheder på Postværk, som har været til hjælp for ligesom at få ryddet banen. Ikke nogle områder, som vi decideret synes var problematiske, men hver gang du kører en retssag, så kan du altså rask væk bruge 10-20 millioner kroner uden til store vanskeligheder. Så derfor er det om at få den slags væk. Og så er det sådan, at den giver også det, at der er jo en række andre selskaber, der er på vej med MVA-baserede vacciner, og at vi får nogle af dem lukket i nogle royalty-forhandlinger, er jo et udtryk for, at de anerkender vores patenter. Så det er med til at styrke hele patentportføljen. Men decideret guldklump i forhold til, hvad vi ellers har i pipeline, det vil jeg ikke anbefale, du lagde ind. Så lige for at opfriske min hukommelse, når engang starter fase 3 med MVM-immun, så vidt jeg husker, så var der en milestone-betaling, og jeg indrullede 500 patienter på 25-50 millioner dollar. Er det korrekt? Det var der, men den er fjernet, fordi vi fik den i 2010 i stedet. Okay. Så var der, nu du selv nævnte warm base, at det eventuelt var en mulighed for i optionen der, nu kan jeg ikke huske, om det var Sanofi Aventis, der købte Acambis, men har USA stadigvæk en warm base produktion på Acam 2000 med dem, ved du det? Ja, det har de. Jeg kender ikke til alle detaljerne, men det er den model, de har sat op omkring Acambis, eller omkring Acam 2000. Så et lidt underligt spørgsmål måske. Angående den SPA, I har fået på Prostvac, hvordan virker sådan en, hvis der i mellemtiden bliver godkendt et produkt? Er der sådan nogle betingelser i den SPA, der kan ændre sig, hvis der kommer et bedre produkt på markedet, end der var, da I indgik den SPA? Altså, jeg læste en artikel faktisk i går, hvor den havde overskriften, et nej fra FDA er et nej. Et ja er et maybe. Og FDA har jo alle de huller, de kan løbe for tingene, som de vil, men udgangspunktet er jo, at man har scannet ind og sagt, på det her studie og hvad der foregår her, det er jo meget Prostvac-orienteret, så det jeg prøver at sige til dig, det er så meget tæt, du kan komme med FDA på en aftale. Jeg kan ikke se, at andre behandlinger, hvorfor skulle det påvirke vores, for det handler jo om, hvorvidt den og Prostvac virker. Om der er noget bedre på markedet, det skal FDA jo ikke forholde sig til. De skal forholde sig til, om vi kan leve op til de krav, de har stillet i denne her. Men det er ikke et dokument, vi kan slæve dem i retten med. Altså, det er derfor, jeg siger, at det der et ja for FDA er et måske. Ikke? Det er, men det er jo desværre branchens vilkår. Meget kort. Har I nogen indikation eller teori om, hvor lang tid sådan et Prostvac-vaccine vil virke? Kunne man forestille sig om 10 år, at samtlige børn fik den, og så var prostatakræft udryddet? Nej, altså, der tror vi ikke. Vi tror ikke, at produktet i givet fald ville have en nytte, før man har fået fjernet prostata. Men vi tror så til gengæld også, at den kan komme ind meget tidligt der. Men ellers bliver det meget spekulativt, og så er jeg i virkeligheden heller ikke den rigtige, fordi så er vi ude i sådan videnskabelige argumenter. Det kan godt være, at nogle af vores forskere, de vil sige, at det vil godt kunne give det ret, for der var nogle teorier i den og den retning, men umiddelbart er det ikke noget, der ligger i vores diskussioner. Hej. Nu er det lidt tidligt at snakke om det fremtidige marked, men hvor stor en betydning har det for Prostvac's business case, kan man sige, at det er en off-the-shelf-vaccine i forhold til Dendrans, hvor du skal have taget blodprøver, skal fryses ned og sendes på en kassette ind til en fabrik og tilbage igen osv.? Altså, vi er ikke i tvivl om, at det er så ekstremt vigtigt. Vi har den vurdering, efter alle de advisory-møder, vi har haft, at vi kan godt komme ud med et produkt, der har samme og for den sags skyld lidt ringere effekt end Provance. Det vil have så store logistiske fordele, at produktet er på hylderne. For det første, hvis du skal igennem en dendritbehandling, så skal hospitalet have adgang til at kunne tage de blodprøver. Det har de selvfølgelig adgang til,
Men det kan tage 3-4, eller det tager 3-4 timer for en patient at gå igennem. Der er visse hospitaler, der kun kan tage 1-2 patienter om dagen. Hvorimod sådan en flaskehals vil der ikke være med Prostvac. Og lige så produktionsfaciliteterne hos Dendrion. Så vi mener faktisk, at det er vel nok den vigtigste salgsparameter. Det er også det, der gør, at stort set alle de store farmavirksomheder har haft en interesse for Prostvac. Fordi pludselig er der jo et produkt, som er en rigtig farmaceutisk produkt, hvor det er mere en proces, en procedure, Dendrions. Tak for det. Så har jeg lige et par stykker. Hvordan? Nej. Hvor er det svar? Hvordan ser jeres ideelle partner ud til Prostvac? Big Pharma, mindre pharma-selskaber. Global, regional aftale. Penge. Og derudover kommerciel styrke. Altså, men dog vil jeg så sige, at når vi taler om selve kommercialiseringen, der er vi af den opfattelse, at det skal være en spiller inden for cancerområdet, der driver det og har en salgsorganisation. Jeg ved godt, der er mange biotech-selskaber, der bryster sig af det, kan de og vil de, men der er altså også mange, der knækker halsen på det og undervurderer den kæmpe opgave, det er at få et produkt ind og få det reimbursed og få det på formulas på hospitalerne og lignende. Så det er efter vores opfattelse en klart undervurdering. Vi vil dog gerne have co-promotion-rettigheder, og det vil vi gerne for at være sikre på, at vi på en eller anden led også får adgang til den værdi, der ligger i selve markedsføringen. Men derudover så skal jeg sige dig, at den dag, vi måtte annoncere partner, så vil jeg også fortælle dig, at det er den ideelle. Så. Du nævnte i starten af præsentationen, at der var kommet en spændende publikation sidste år, som du anbefalede, vi alle sammen læste. Du sagde også, at der i den publikation var nogle konklusioner, hvor man fremhævede lidt nogle måske negative aspekter ved stoffet. Kan du kort ridse op, hvad det er? Ja, altså det er klart, der bliver debatteret spørgsmålet. Det her studie failede på det, der hedder progression-free survival. Det viser ikke den umiddelbare effekt. Er det sådan en tilfældighed, at der er en forskel i dødeligheden? Er det fordi dem, der kørte i placeboarmen, de har været på et bustur, der kørte ud over en skrænt og døde alle sammen på samme dag? Altså, ikke fordi den del af historien er nu ikke debatteret i artiklen, men det er klart, at når det, der er konventionel visdom, ikke sker, så er simpelthen pokker. Det kan jo ikke være rigtigt. Vi ser ikke progression-free survival benefits, men alligevel kommer det ultimative benefit, der er overlevelse, det kommer ud og bonger ud med et højt tal. Og det giver debat. Så det er den ene del. Og det er klart, det giver debat, siger, hvordan kan vi være sikre på det? Altså, men der siger vi jo, jamen, nu er der altså det tredje studie. Først havde Dendrion deres første, og så kom de med det andet, og nu kommer vi med det tredje. Der har vist signifikans på samme parametre. Og de fleste, der beskæftiger sig med klinisk udvikling og ser tre randomiserede, dobbeltblindede studier vise samme trend, så begynder man at ikke trend signifikant, så begynder man nok at kunne tillade sig at konkludere. Og den anden del, der bliver debatteret i artiklen, det er, jamen, hvad fik patienterne af behandling bagefter? De havde fået Prostvac, den debat havde vi lige før her. Og så kommer der også den, var de to grupper ens? Og du kan godt se en variation i de to grupper, hvis du kigger ind på alle parametrene. Og der har vi så lavet nogle korrigerende beregninger, der stort set viser, at hvis du kompenserer for det, så havde du måske 7,5 måneder i stedet for 8,5. Men det er ikke noget, der påvirker signifikansen, og det er heller ikke noget, der påvirker den kliniske relevans. Sidste spørgsmål herfra. Du nævnte kort muligheden for flere nye indikationer på Prostvac. Kan du komme ind på det?
Ja, altså, det er jo ikke noget, vi har i støbeskeen lige nu, men det kunne være kombination med det kunne være i kombination med Provence, for den sags skyld. Det kunne være i kombination med hormoner, abiraterone, der kommer på markedet snart, eller andre produkter. Så vi har set, at i alle de studier, der er, og de er små og ikke konklusive, men der er en trend i retning af, at du kan kombinere prostvæk med andre behandlinger og se bedre effekt. Så taler vi stadigvæk kun prostata, ikke andre cancerformer? Ja, det er kun prostata. Er der sidste spørgsmål for Arne? Så vil vi sige mange tak for en spændende præsentation. Godt.